Velkommen til vloggen. Jeg står splitterhavn i hithats lige nu. Det får I ikke lige at se. Det var lidt mærkeligt, hvis jeg viste jer det. Den 23. i dag. Det betyder, når jeg lægger den her video op, er den 24. og selve juledag. Eller hvad fanden man siger. Jeg håber, I får en god aften i hvert fald, når I ser den video her. Hvis I ser den 24. eller så håber jeg, I har I har haft en god aften. For mig lige nu er det bare den 23. Så jeg skal i bad lige nu, og så skal jeg ned og handle her senere. Men jeg synes bare, vi skal springe ud i det. Og så sker der noget rigtig spændende i aften. Men det kan I jo se med her, og så kan I finde ud af, hvad det er. Men jeg vil hoppe i bad nu i hvert fald. Nu er jeg hoppet ind i badet. Kæft, det blev dukket herinde, mand. Så har jeg fået tøj på. Jeg skal ned og få handlet det, jeg skal have med til anden juledag. Jeg skal ikke have det med i morgen, men anden juledag, det skal jeg lige få købt, så jeg ikke skal tænke på det. Så lad os komme ned og få handlet det ind. Lad os få en footbar ned i os og komme ned og handle. Jeg skal have det, jeg blev sat til at have med anden juledag. Det er leverpostej, bacon og champignoner til det selvfølgelig. Så det er sådan ligesom én ting i alt. Det er lige til. Man skal varme med bacon, og tror, man skal stege nogle champignoner. Det er nok lige til at gøre. Så ja. Det er det, jeg skal ned og købe ind til nu. Altså, jeg kan godt være lidt halvbange for, at nu når det er den 23. og det jeg skal, altså jeg ved ikke hvordan salt og bacon og leverpostej, altså det er noget de har oppe heroppe i Min Købmand, som den hedder, og det er noget de har mere af, men altså nu kan vi se, jeg krydser fingre for at jeg ikke skal ud af alle mulige steder for at finde det, men altså er det ikke mere sådan noget som and og sådan noget der ikke er mere af, jeg ved det ikke. Nu skal vi i hvert fald se om vi kan få det samlet, alt det vi skal bruge. Ja, det er ordentligt. Det er ikke helt ordentligt endnu, for det skal stadig lige varmes og lægges på et fad. Og baconen skal også stejes igennem, og champignonerne skal skæres ud, og de skal også... det er jo et helt festmåltid, jeg skal stå for jo. Det er jo egentlig stadigvæk clickbait uge. Og jeg ved bare, jeg ved ikke, om jeg kommer ud fra mere i dag efter det her. Nå, ja. Jeg må finde på et eller andet. Nå, jeg har sgu da den der kæmpe... Ja, okay, ja, kæmpe og kæmpe, men jeg har en nyhed til jer, men jeg tror, jeg vil lige nå hjem. Jeg skal lige hjem og lige slappe af en gang, så jeg fortæller den senere her i aften. Nå, ja, klokken den er, der kommer jo 5, for det er hurtigt mørkt udenfor, men jeg har lige lavet en video til Spørg Kasper, så jeg har lige lamperne og alt det her herinde. Ja, så skulle bare lige hurtigt lave en video, jeg blev lige triggered, som man kalder det, så jeg skulle lige lave en vid. Og den er ved at rendere ud nu, så den har jeg tænkt mig at lægge op her nu her i aften. Eller lige snart den egentlig er renderet ud, så smider jeg den op. Så ja, vi skal finde på det aftensmad, og så skal jeg lige have pakket nogle gaver ind. Og så kommer en stor nyhed, som ikke er så stor nyhed, men announcement, eller hvad man kan kalde det, lige senere efter. Vi er lige taget over til min mormor, og så det er egentlig det. I får lige hurtigt den der nyhed der, når jeg lige har været her. Det skulle lige være hurtigt, ja. Men den får I lige efter, når vi kommer hjem. Her er nok risengrød. Nu er vi kommet hjem, vi har lige fundet aftensmad.
Det var bare lige noget risengrød, som skal laves. Det andet, der blev lavet en ordentlig røvfuld, fordi det andet, det skal laves om til risalamande. Risalamande. Og det eller risalamande. Risalamande. Risala. Skal laves om til. Det vidste faktisk ikke, det blev lavet ud af risengrød, men det gør det så åbenbart. Men jeg vil få pakket de der gaver ind der, og så kommer en stor nyhed lige efter. Nu har jeg fået pakket gaver ind, og jeg har så lagt Spørg Hasper video op, og jeg er fandme været en produktiv dag. I morgen tidlig, så skal jeg hente Freja med sin mor, og så skal jeg holde jul med hende i år. Det bliver hyggeligt. Jeg glæder mig som en sindssyg. Men nu tænker du nok, Kasper, det er jeg fuldstændig ligeglad med. Jeg skal høre, hvad den store nyhed er, og det er nu. Vil I høre den? Den store nyhed er... Når man lige tykker munden. Der er lige lidt tilbage. Det er en huttepind. Jeg spiser huttepind. Ej, spøg til side. Den store nyhed, det var egentlig bare... det var egentlig bare, at jeg ønsker god jul. Den 24. i dag, når I ser det her. Hvis I ser på dagen, den kommer op selvfølgelig. Det kan godt være, at I ser om et halvt år, så er det ikke rigtig lige den 24. Men så må I have en god sommer. Det er den 23. i dag, når jeg optager det her. Og om en time, den er 11 lige nu. 11, mand. Om en time, der er det juledag. Lille juledag, er det ikke det, det hedder? Det tror jeg. Men tillykke med det. Jeg håber, I får en god jul. Og I skal nok til at... Det ved jeg ikke, hvad I skal. Det er også lige meget. Men jeg håber, I har haft en god jul, eller I får en god jul. Jeg håber, I får nogle gode gaver, og jeg håber, I har fået nogle gode gaver. Så er jeg ligesom dækket ind. Jeg håber, I alligevel nødt til at se med, selvom min announcement var lidt clickbait igen. Men det slutter jo allerede. Ej, jeg får lige juleaften med, og anden juledag, eller første juledag, som er dagen efter den 24. Så den 25. der slutter det. Ja, så er lige to dage til, jeg kan lave clickbait endnu. Det bliver godt juleaften, der skal jeg fandme lave noget hisse i et clickbait. Må se, om jeg får noget vildt i julegave. Nå, fuck det. Spøg til side det hele. Jeg håber, I får, selvom jeg bygger op til det lort, at jeg bare vil ønske jer god jul. Men jeg håber, I får en fantastisk jul i morgen, som så i dag, når den her video kommer op. Men igen, det er lige meget. Jeg håber, I har det fantastisk derude. Og så husk at komme ind igen og se i morgen, hvad jeg har fået julegave, for det bliver sikkert ekstremt sindssygt, det gør. Jeg håber, I får en god aften og alt muligt. Men jeg elsker jer derude. På sådan en vendeplan. Ikke på sådan en... Vi ses i morgen. Håber, I er nødt til at se med. Hej hej.